lille Peter Edderkop kravlede op af muren. Så kan jeg ikke mere. Slip mig fri nu. Jo! Gud, jeg er din lortefisk. For helvede, du bløder. Se nu har du fået min hold helt svinet ind i blodet. Lortefisk. Så kan du kraftedeme bare få lov at ligge dernede på jorden i stedet for på bænken. Hvis dit liv går helt i fisk, så tag fri en uge. Sig farvel til borddisk og den varme stue. Tag og glem det tærsterne på en frisk. Sæt maden på krogen og tag med og fisk. Træk en gammel sweater på og lad bare skæget stå. Det er en god idé at starte på en frisk. Sæt maden på krogen og tag med og fisk.